med til narkokurerer. Og H.C. tager på aftenskole og på interrail, indtil det viser sig, at H.C. Andersen slet ikke behøver at skrive nye historier, for de gamle holder stadig. Alt det får ID krydret med en række sange og danseoptrin, der sender os hele vejen fra Odense til København med fest og farver, rock og sving, rap og ballade. H.C. Andersen. Det er over 200 år siden jeg blev født. Dig skal vi have pillet lidt op af anledningen med skolefesten. Her i Århjærsland. Jeg er en unge dig, og jeg er mit op her for at hjælpe dig med at blive et hit. Der var en gang, der var jeg virkelig et hit. Der blev mit eventyr oversat til alverdens sprog. Yeah. Jeg er faktisk venner over hele verden, og de kender stadig H.C. Andersen og den grimme ælling. Ja, den grimme ælling hedder på tysk. Das hässliche Entlein. Og på polsk hedder det Rzymskie Kaczątko. Og på rumænsk hedder det Tuska Charlotte. Og på fransk hedder den grimme ælling Vi når Politikanal. Og på engelsk De ugly duckling. På thai hedder det Lupekide. Og på svensk hedder den grimme ælling Den føle ankunje. Og på serbisk siger man Ruznopače. Og på finsk siger man Rummer engang på et kanal. Og på færøsk hedder den grimme ælling Der Junte Done Unje. Og på ungarsk hedder det A rúd kiskacsa. Og ja, så er det tegnsprog. Ja, men heldigvis får jeg skuespil på dansk. Nej, det går ikke i det. Der er ingen sjæl, der nærer lyst til at høre, hvad jeg siger og skriver i dette herrens år 2023. Jamen nu er ikke så negativt, Andersen. Hvor meget har du overhovedet prøvet, siden du kom tilbage? Jeg har da både skrevet til tidsskrifterne og de illustrerede, og til det store bogforlag i København, og til det der nye tv. Min historie er fra gammeldags. Der var en gang. Ja. Og for enden af den var der en dør. Og den dør skal du lukke op og vende af, for at komme videre. Forstår du? Nej, den dur ikke i det. Min historie er fra gammeldags. Jamen så lad mig hjælpe dig. Folk kalder mig for ID. Vi er så cool til at få idéer. Måske skal vi tage historien fra dit eget liv. Hvordan plejer vi at starte? Det plejer at være sådan her. Der var en gang. Nej. Ikke den gang igen. Vi er vist langt væk fra hinanden. Er det synes det fedeste, du kan finde på? Nå, men videre. Ja, der var en gang en ung knøs, der holdt sig uendelig meget af at danse. Okay. Men det skal rykke. Sig sådan her. H.C. var en sej hiphopper, den som bare ikke kunne holde røven i ro, når bitter tog fat og flød på lydbilledet. Ja, og så skal vi have et kor. Og et orkester. Og så kører vi, H.C. Space
fortæller du mig den her gang? Lad mig se. Jo, Kolle siger, at en gang en stor oprunden, og du vil blive fejret i en stor by, og i hele landet. Bliver du også ude? Ja! Til dans! Jeg vidste det! Hurra! Måske skulle du lige spise lidt brød til. Jeg blev ikke helt færdig. Giv mig din hånd. Sådan. I livsstilen her er stærk. Hvad ser jeg? Det var ikke godt. Bøger ser jeg. Massevis af tykke bøger. Skrive. Skøre kugle. Bøger! Og jeg er sådan hader at gå i skole. Nej, dans og skuespil er min fremtid. Mor! Mor! Ja, hvad så, Hansen? Hende Data. Hun er en slags spåkone eller noget. Hende der. Ha, hun ser sgu lidt slet ud. Ja, nu. Men der var masser af gang i hende lige før. Hun sagde, at jeg skulle blive berømt. Hvem dig? Nå, nu må jeg sgu le. Jo, men det passer. Som en danser i en stor by. Ja, vel så. Men her danser du sgu efter min pip. Ja, det ved jeg. Og derfor er jeg med til storby. Men til København. Aldrig i livet. Hvem skal så vaske op og lave mad herhjemme? Men altså, mor, det gør far jo nogle gange. Ja, men hvad så med alle de andre gange? Jeg gider ligefrem ikke selv at lave noget herhjemme. Men mor, prøv lige at tænke over. Der bliver meget mere roligt. Du skal ikke købe mad og tøj til mig, siden det er blevet dyrt. Og du skal heller ikke give mig penge. Ja, nu siger du noget fornuftigt, Hansen, men nej, jeg kan ikke udstå din fars mad. Please, mor. Nixon, du bliver her bedste. Men mor, der bliver meget mere plads. Du må stille fjernbetjeningen. Nå, men hvad synes du? Historien blev lidt der. Cool, ikke? Så absolut Ulrik. Jeg kunne godt lide dette danseoptrin. Der er god rytme i din tidsmusik. Ja, min musik den rykker, og der skal nok komme mere. Ja, musik sætter ligesom en gang i det hele. Nå, men hvad sker der så i den historie? Lad mig se. Jo, vi mangler min far. Han var utrolig god til at lave dukketeater. Dukketeater med handskedukker. Nej, ikke Lunde. Han skar dukker i pap og papir og spillede stykker for mig. Jesus Christ. Papdukker, dukketeater. Det skulle ingen, der gør mere. Nå, men hvad sker der så? Ja, så kom der en rig herre og betalte min far for at gå i krig. Og da han kom tilbage, var han syg og forandret. I krig, den bliver sværere. Okay, alle sammen. Kig, hvordan jeg forestiller mig det. 1, 2, og røn og hop. Hans Christian, stop det hopperi og se, hvad jeg har her. Sej far, en computer. Skal vi spille sammen? Spil hvad? Minecraft. Minecraft. Sej far. Så bygger vi en slot, hvor de ikke har en eneste chance for at komme ind i. Og hvis de gør, har jeg forberedt noget. Diamantprinsen. Han er uovervindelig. Kom bare an. Ja, din fantasi fejler ikke noget. Men nu skal du lave det hele selv. Jeg vil også gerne være med. Din fantasi og min erfaring fra hjemmeværnet, det kan kun blive godt. Sejt. Det skal være en kongsmad. Og endelig er der måske en smuk prinsesse, de prøver at tage. Jeg elsker de her gode historier. Ja, det bliver svært at hamle op med dig. Kom du bare i gang. Yes, far. De har ikke en chance.
skylder jeg nok noget mere. Så er det lige så toppen. Godt, jeg tager chancen. Gurli, Hans, Christian, kom lige her. Ja, hvad råber du så for nu? Og husk at tage smøg og snaps med hjem. Smøg og snaps, det glemte jeg. Men hør lige her. Jeg tager lige smut til Sydamerika for bossen her. Jeg skal hente noget for ham. Peter Andersen, det siger jeg dig. Hvis det igen er lukkestoffer, eller sætter livet på spil, så bliver du fandme her. Det går nok, Gurli. Vi skal leve, ikke? Men altså, hvad til så op? Kan du prøve selv? Farvel, begge to. Vi ses. Sikke en frækhed. Som om jeg nogensinde har lavet være med at undlade at lave noget. Du, mor. Tror du ikke, det bliver lidt svært at skaffe mad, tøj? Stop, H.C. Jeg ved, hvad du vil sige. Okay, så smut du bare en tur til København og blive berømt. Men du husker at komme tilbage, hvis du bliver rig. Yes, mand! Jeg var lige der pakker. Du er lidt hård ved din mor. Sådan var hun slet ikke. Selvfølgelig var hun ikke det. Det er mere for at få nogle gode typer i historien. Nogle man kan måske glemme dagen. Jamen, min mor arbejder skam hårdt for at tjene til både dagen og vejen. Og det er altså ikke noget at grine af. Nej, netop. Men der skal bare være en dum kælling i en god historie. Og mener du en heks? Nej, så slemt er hun ikke. Hekse, dem kommer der masser i København. Ja, for så fik jeg plads på postvognen, som blind passager måtte spare penge. Og efter nogle dage kom jeg til København. På nutidsdansk, du toppede det. Du traskede ud på vejen på en lang ben og håbede at blive taget op. Men det tog lang tid.
Hvem er det? Hej, jeg hedder Hans Christian. Hvad kan jeg hjælpe dig med? Tror du godt, jeg kan tale med folk med Dutski? Må jeg have svært ved til? Må jeg gæster? Men, må jeg lige snakke med hende et øjeblik? Jeg kom hele vejen fra Fyn, og jeg kender ingen andre i byen. Kan jeg ikke høre fra Dutski? Nej, men jeg bliver nødt til at vise noget. Et brev fra min lærer. Jeg skal se, hvad det gør. Nå, hvad vil du så? Stop lidt med det. Hvad var det, du vil med det der, det så bare så komisk ud? Jeg vil gerne danse. Jeg vil til balletten. Det kan du godt glemme alt med. Du er alt for lang og alt for klunket. Er der ikke måske noget, du kan? Noget, du er god til? Jeg er god til mange ting, men der er nogen, der siger, at jeg er god til at fortælle historier. Også til at synge. I østen stiger solen op, den spreder guld og skyen. Går over hav og... Fantastisk! Du har en virkelig god stemme. Jeg underviser i sang på Musikkonservatoriet. Hvis du kommer hen til mig i morgen, så kan jeg lære dig at blive en stjerne. Vil du det? Nej, men det er sikkert alt for dyrt til mig. Nej. Det er helt gratis for dig. Jeg kan nemlig høre, at du har talent. Jeg har fået en god idé. Hvad med, at vi samler lidt penge ind til en unge mand, så han har lidt at leve af, imens han er her? God idé. Virkelig god idé. Ja, det skal vi gøre. Mega god idé. Ja, selvfølgelig skal vi det. Hvor er I søde. Mange tusind tak. Du er en frisk og en modig fyr. Altså, det vil jeg ikke have beløn. Vi ses til undervisning i morgen. Yes, mand. Penge på lommen og en aftale i morgen. Nu skal jeg bare lige finde et sted at bo. Jeg prøver ham lastbilchaufføren først. Så kom du godt i gang, København. Gik det godt med sangen? Min stemme gik i overgang, og det blev min undergang. Men så fik jeg en lille rolle på Det Kongelige Teater, og så begyndte jeg at skrive et skuespil. Skriv et skuespil. Nu begynder det fandme at lugte af H.C. Andersen. Ja, men teaterdirektøren og nogle andre synes det. Hej. Mit navn er H.C. Andersen. Ja, Andersen. Du har sendt et skuespil til mig. Ja. Kan du lide det? Det ved jeg er dårligt nok. Du staver jo som en brækket arm, så det er svært at forstå handlingen. Men historien er god. Du skal bare lære noget mere. Hvor gammel er du? 17. Så er du for gammel til at gå her på Jersted skole. Men hør her. Du får et kursus i dansk og litteratur på aftenskolen. Skal jeg lære mere? Yes, mand. Tusind tak. Men ved du hvad? Jeg er faktisk ikke ret god til at gå i skole. Men hvis du tror, at jeg kan lære mere og blive god til det, så... Jeg tror, du har noget i dig, Andersen. Ellers gør jeg ikke det her.
Det er jo gratis at gå på en aftenskole. Nej, det ved jeg. Jeg skal nok give den en skalle. Mange tusind tak. Og så slår vi op på side 44. I skal sætte kryds og bolle og sætte alle de manglende tegn. Værsgo, begynd. Ja, resten laver jeg færdig til i morgen. Og så læser I novellen på side 66. I har 10 minutter. Hvordan fortalte vi så, at H.C. var meget
historie, så børn i 2023 gider overhovedet at høre dem. Det er jo det, vi gør! Jamen for pokker. Du har det ret. Andersen, kom lige herhen. Andersen, jeg har løst dit problem. Storartet. Og hvad skal jeg så gøre for at fange nutidens børn? Ingenting. Har ingenting. Du har allerede skrevet det. Nej. Se, hvad alle de møger sidder der og læser. Ja, hvad læser de? De gamle eventyr. Og det er nøjagtigt lige så gode som dengang. Det kan ikke være muligt. H.C. Andersen, du var jo helt dengang, og du er helt i dag. Sæt dig ned på stolen, og lad os fest og fejre dig. Du og dit eventyr bliver aldrig umoderne. Hvem er det, vi foreslår? Ind i alle kender
gerne lige høre. Er I klar? Jeg kan ikke høre jer. Er I klar? Man bliver pavestolt helt ned i Stortårn. I har bare gjort det så fantastisk. Så jeg synes, at vi giver dem lige en ekstra kæmpe stor hånd. Ja, og så ved jeg ikke, at der er nogle forældre, der gerne vil sige noget. Jeg synes også, de står ude bagved lige nu, Gitte og Mika, men der er også René og Brian. Giv dem lige en kæmpe stor hånd, og så vil vi høre de også klare. Og så ved jeg, at der gerne vil sige noget. Det skal jeg lige se, når I kommer. Dorte, hun har bedt mig om at sige noget, så det må jeg jo hellere gøre. På forældrerådets vejen vil vi gerne sige kæmpe flot stykke arbejde, I har gjort her, unger. Hvor var det virkelig flot. Man kan virkelig tydeligt se, at I har øvet og knoklet. Hvor var I gode. Så I fortjener da helt sikkert en blomst for jeres indsats. Og alle sammen, giv dem lige en ekstra kæmpe. Så derfor vil vi gerne se Gitte og Mika op på scenen. Det drømmer de for med spanden. Så kæmpe tusind tak for jeres store indsats. Hvor var I bare gode til at guide de her kære børn. Og hvor har I lagt mange timer i det her arbejde her. Giv lige Gitte og Mika en kæmpe hånd. Så sidder der også to nede i kulisserne dernede bagved, som vi også gerne vil sige tusind tak til. For uden dem, så var der hverken lys eller lyd, så derfor vil vi gerne se Brian og René heroppe, hvis I kan komme herop her. Ja, og tag Benjamin med, skal jeg lige til sige. Benjamin nede ved lys og lyd dernede. Ja, han var kommet. Der var de. I bliver dernede. Og der er selvfølgelig også en lille ting til jer. Vi tænker, det bliver en god, hyggelig aften i aften. Giv lige Brian og René en kæmpe hånd. Og til sidst vil jeg sige, at 5. klasse har lavet en bod nede i kantinen dernede, hvor I kan købe pomfritter og slåsejs og popcorn, og der er juletræer osv. Og alt salg, det går til 5. klasses klassekasse, så kom endelig gerne ned og støtte os. Husk nu også at støtte de andre brødre og klasser rundt omkring. Så giv lige alle børnene en kæmpe hånd i
Ja. Satan. Nej, nu må jeg hellere slukke det her.